Cornelius Norbertus Geisbrecht var en mester i at bedrage. Med sine trompe-l'œil-malerier narrede han 1600-tallets betragter til i et kort øjeblik at tro sig stillet over for den skinbarlige virkelighed, når de i realiteten stod over for et af hans forførende, illusionistiske malerier. Selvom øjenbedraget ikke er lige så virkningsfuldt hos en betragter i det 21. århundrede, så er den dygtigt udførte illusionisme lige så fascinerende i dag som dengang. Barokken elskede den slags elegante og vittige gimmicks, der legede med betragterens oplevelse af kunsten og virkeligheden. I genrens storhedstid i midten af 1600-tallet var den særdeles populær hos Europas konger og kejsere, der ansatte trompe-l'œil-genrens mestre som hofmalere. Således var Geisbrecht også i en periode tilknyttet det danske kongehus. Geisbrecht selv er lidt af en gåde. For selvom han, i hvert fald set med vortids briller, var en af 1600-tallets betydeligste trompe-l'œil-malere, er oplysningerne om hans liv og virke meget sparsomme. Han nævnes overhovedet ikke i den samtidige kunsthistoriske litteratur, og vi ved hverken, hvornår han blev født eller hvornår han døde. Vi ved heller ikke, hvem der var hans lærermester, eller om han for eksempel havde kone og børn. Noget tyder dog på, at han blev født i Antwerpen, og altså var flamlænding. I tiden inden Geisbrecht kom til København, er der spor af ham i Tyskland. Han tog formentlig til Hamborg, hvor han kan have mødt kollegaen Georg Hinz, og igennem ham fået forbindelse til det danske hof. I 1668 kom Geisbrecht til København, hvor han opholdt sig i 4 år, de første 2 mens Frederik den 3. stadig regerede. Her fik han atelier i kongens have ved Rosenborg. I løbet af sit ophold i København malede han mindst 22 malerier, som stadig findes i danske samlinger. 19 af dem på Statens Museum for Kunst. Fra Christian den 5. kom til magten i starten af 1670, fik Geisbrecht den ærefulde titel som hofmaler, som han straks lod indgå i sine malerier som en del af sin signatur. I det hele taget gengiver Geisbrecht i sine københavnerværker ofte genstande, der viser hans tilknytning til det danske kongehus, som for eksempel det smukke tæppe, der fylder godt halvdelen af Geisbrechts gengivelse af sit eget atelier. Tæppet var dengang ejet af den danske konge. I sine københavnerværker dyrker Geisbrecht mange forskellige motivvarianter af et trompe-l'œil-stilleben. Brædevægge med jagtredskaber, døde fugle og musikinstrumenter var yderst populære og kunne illudere virkelige genstande fra kongens hverdag. Datidens opslagstavler, brevvæggene, kunstkammeropstillinger og ateliervægge var andre af tidens populære motiver, som Geisbrecht styrkede. Neden under værkernes bedrageriske og spektakulære illusionisme ligger der typisk et allegorisk lag af mere alvorlig karakter. På dette niveau minder genstandene betragteren om at leve et anstændigt liv, om ikke at forfalde til livets nydelser og fornøjelser, og om at huske på, at livet er skrøbeligt og at vi alle skal dø. I et enkelt værk udleder Geisbrecht alle de farverige genstande, for i stedet ret radikalt at fremstille et værk, der så at sige ingenting forestiller. Her er ikke noget motiv i traditionel forstand, men i stedet et maleri af et maleris bagside. Dette maleri skulle placeres på gulvet og lokke betragteren til at gå hen og vende det om, for dermed at møde maleriets egentlige bagside. Med dette værk er legen med øjenbedraget ført ud i sin yderste konsekvens. I 1672 forlod Geisbrecht København og drog til Stockholm, hvor han malede værker for byens bedste borgere. I 1675 var han tilbage i Tyskland, men her ophører sporene af denne gådefulde maler, der morede sig over med dygtighed og vid at kunne narre sin betragter for en stund. Han forsvinder lige så sporløst, som han dukkede op.